dag for os alle sammen. For dem, der har arbejdet, men også for alle jer, der er mødt frem, som skal bruge de nye faciliteter. Det kommer til at give vores idrætsforening og vores by et kæmpe løft, når det står færdigt. Hallen bliver til noget. Hallen bliver en realitet. Og i december 2026 er det planen, vi skal tage den i brug. Det her, det er ikke bare starten på et byggeri. Det er starten på noget, som vi har drømt om, vi har arbejdet for, og vi har glædet os til i rigtig mange år som det. Det er et sted, hvor idræt og fællesskab og liv mødes med en ny idrætshal, en multisal, café, fitnesscenter, et nyt flot indgangsparti, der binder det hele sammen med den eksisterende hal. Det bliver et sted, hvor børn og unge kan dyrke sport, hvor foreninger kan mødes, hvor vi kan få pulsen op, hvor vi kan få en kop kaffe og en snak bagefter. Kort sagt, så skal det her være et sted for hele byen. Jeg vil gerne starte med at sige tillykke. Tillykke til alle jer borgere her i Solbjerg, der nu endelig kan se frem til at få endnu bedre idrætsfaciliteter, end I har i dag. Solbjerg Idrætscenter, længe leve! Hurra! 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 Tak for ordet, og tillykke til alle. Det her, det handler rigtig meget om, hvad man egentlig kan sammen. Når de frivillige, de engagerede mennesker i et lokalt samfund, så skaber vi mirakler, og så skaber vi noget, der er godt for et helt lokalt samfund. Sådan et projekt her, det kommer ikke helt af sig selv. Så jeg vil bruge lejligheden i dag til at sige tak til alle jer, som har engageret sig. Det er selvfølgelig Annie som formand og resten af bestyrelsen, men alle lokale kræfter her i Solbjerg, som har gjort en kæmpe forskel for, at vi nu står her og skal tage et første spadestik lige om lidt. Stort tillykke til Solbjerg, stort tillykke til Aarhus. 3, 2, 1...